Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan løse differentialligninger ved hjælp af det, vi kalder separation, og så efterfølgende integration. Men vi skal lige starte med at se på, hvordan en differentialligning generelt kan skrives op. Fordi vi har dy, dx. Det skal så være givet ved en eller anden kombination af x og y, konstant, og hvad vi så ellers kan komme i nærheden af. Det kan vi altså skrive som en funktion af x og y. Men det er faktisk svært at løse alle differentialligninger, der kan stå på den her form. Så vi vil se på dem, der er separable. Og det er de differentialligninger, der kan skrives på følgende form. At vi har noget, der har med y at gøre, altså en g. Altså en funktion g, eller en funktion af y. Vi kan kalde den funktion for g, og så det, der er en funktion af x, den kan vi kalde h. Så det, vi er i stand til, det er at tage den her generelle funktion og så splitte op i to funktioner, der gange sammen giver det samme. Og det er altså ikke alle differentialligninger eller alle funktioner, man kan gøre det ved, men dem, man kan, det er det, vi kalder separable differentialligninger. Og det er dem, vi skal prøve at se lidt nærmere på her, hvordan man kan løse dem. Så langt, så godt. Men lad os lige prøve at se, hvad vi så gør, når vi er nået frem til det her. Altså har splittet det op i to separate dele. Hvad vi så gør. Fordi ideen er, at man så samler x og y på hver sin side. Ideen er, at vi har noget med dy, og så kan vi tage og flytte den her g af y over på den samme side, så vi altså får dy delt med g af y. Det skal så være præcis det samme som hx, den står der allerede, og så gange med dx, altså det, der kommer over fra den anden side. Så langt, så godt. Nu kan vi så prøve at integrere den her ligning. Og se, hvad der kommer ud af det. Og det bliver så noget med 1 over g af y. Dy lige med h af x dx. Så har vi to integraler. Og så kan man så forestille sig, at der kommer et resultat ud herover, der siger, at y, et eller andet med y, hvordan det forholder sig, skal være lige med et eller andet med x herover. Og ved ikke helt, hvordan og hvorledes de her ting ser ud, men det vil integralerne svare på. Så lad os prøve at se på et par eksempler med det her, på hvordan vi egentlig kan løse nogle differentialligninger på den her måde. Vi starter med at se på et eksempel, der hedder, at dy dx er lige med 3x i anden plus 2x. Så det er vores differentialligning. Og så skal vi nu prøve at tage det her udtryk split op i en del, der har med x at gøre, en del, der har med y at gøre. Så det kan vi skrive op som 1 gange med, og så 3. X i anden plus 2x, og så er vi færdige. Det herover, det var y-delen. Det herover, det var x-delen. Så kan vi så flytte tingene over, sådan at alt, hvad der har med y at gøre, ryger på den ene side, alt med x på den anden side, så ender vi med, at 1 gange dy skal være det samme som 3x i anden plus 2x. Dx. Og så kan vi smide de her integraltegn på. Og så skal vi egentlig bare have regnet de her ting ud. Integralet herover, den er med at være y plus en konstant. Vi kalder den lige k1. Det skal så være det samme som
Så kan vi integrere den her side herover. Den er med at være x i tredje plus x i anden plus en ny konstant q2. Så langt så godt. Så mangler vi at få isoleret y. Det er ret let i det her tilfælde. Det er kun k1, vi skal slippe af med, der bliver flyttet over på den anden side. Så x i tredje plus x i anden plus k1 og k2 minus k1. Og de to størrelser her kobler man ofte sammen i en eller anden generel konstant k. Så ligningen ender med at være y er lig med x i tredje plus x i anden plus k. Og der kan jeg så finde en værdi af k, der passer med de startbetingelser, vi skal have. Men det er lidt noget andet. Så hvis y ser ud på den her måde, så har vi en løsning til differentialligningen. Og vi er faktisk igennem med den opgave. Vi kan prøve at se på et andet eksempel. Igen, hvor vi har dy, dx. Og lad os bare prøve at se på minus y gange x. Sådan her. Og se, hvordan det kommer til at se ud. Det er også nogenlunde til at lave. Den er faktisk allerede separabel. Vi har en del med y. Og vi har en del med x. Så vi kan egentlig skrive den op på den form, vi gerne vil til at starte med. Så vi får minus dy over y skal være det samme som x dx. Så langt så godt. Så skal vi regne lidt på begge sider. Så vi ender med at skulle se på det her integral minus 1 over y dy skal være det samme som integral af x dx. Og så er det ellers bare frem og med ens integrationstabel og finde ud af, hvad der er hvad. Så sådan herovre, det bliver minus den naturlige logaritme til y plus, og så har vi den her konstant fra den første integration. Og det herover, det bliver en halv x i anden plus, og så også en konstant herover. Så mangler vi at få isoleret y, og det kan vi lige prøve at gøre herop. Det første vi skal af med, det er minuset, og så den her konstant. Så vi ender med at få ln til y. Konstanten flytter vi over på den anden side. Så hvis vi først ganger igennem med minus 1, så får vi plus, minus, minus og minus. Altså plus ln til y minus k1 lige med minus en halv x i anden minus k2. Så vi har stadigvæk den her minus en halv x i anden minus k2 plus k1. Når jeg så skal med den her ln til y, så kan vi prøve at se på, jamen, hvad er e opløftet i den naturlige logaritme til et eller andet. Det kan, i det her tilfælde kan det være y. Det viser sig så at have præcis værdien y. Det er fordi e og ln, de går ud med hinanden. Det er lidt ligesom at gange det med det samme tal, så ender det med at forsvinde. Så vi ender med, at y kan skrives på den her måde. Altså kan vi skrive begge sider af ligningen på den måde. Så får vi den ene side, kommer til at se sådan her ud. Og den anden side, det bliver så e opløftet i minus en halv x i anden. Og så kan jeg bare sætte en eller anden konstant k på, fordi så har jeg trukket k2 og k1 sammen til en konstant. Sådan her. Og ofte så vælger man at gøre det lidt anderledes, fordi nu har vi to eksponentielle funktioner, der har gang sammen. Så kan man også skrive dem hver for sig. Minus en halv x i anden gange med e opløftet i en konstant k. Og så er det ofte, man skriver den her konstant på en lidt anden måde. Nemlig bare en værdi a gange, så e opløftet i minus, og så den her x i anden. Så det hernede, det er en løsning på differentialligningen, vi startede med.
fundet ved hjælp af separation. Og det viser sådan lidt teknikken bag. Man kan løse rigtig mange differentialligninger på den her måde, men I skal kende teknikken og være i stand til at regne eksempler i stil med det her.